Hej alle sammen. I dag, jeg laver lige en hurtig vlog. Eller ikke en hurtig vlog, men jeg laver lige en vlog sammen med Shadow.dk. Ja, Han er også i gang med at filme video. ja. Hej. I kan se en anden her. Ja. Men vi skal bare gå rundt, og så skal vi tale. Vi er oppe i en party room, som vi kalder det her på klubben. Og klubben, det er... hvis I er tyk, så er klubben. Det er sådan noget, hvor at vi kommer hen i fritiden. Og når det er klokken 4 eller 5, så kan man komme hen, og så kan man spise og hygge og alt muligt. Så det er ret fedt. Men herinde, det er bare fucking klap. Fordi at, det er bare fucking spooky. Og her er Karen. Nå, men der, vi har fundet sådan en gure. Okay. Jeg var sgu lige med det. Sorry, jeg har lavet. Der er snor og alt muligt, man kan Vi går faktisk igen. Nej, det skal man ikke se, jeg skal. Nå, men her er et spejl. I går, jeg filmede på en iPhone 5s, fordi at, det er det eneste, jeg har. Yes. Jeg har lige spist, så jeg har lidt ondt i maven. Jeg har det som om, jeg skal brække mig faktisk, fordi den der sovs, den er fucking lort. Ej, der... Nå, jeg tror, Fatboy! Der står Fatboy. Jeg ved ikke, om I kan engelsk, men fatboy, Det betyder tyk dreng. Ja, tyk dreng. Og der er så mange... Der er faktisk rigtig Der mange... står faktisk kun fatboy. Ja, kun Jeg tror faktisk... fatboy. Lol. Karl! Jeg troede i starten, at der stod fakta. Så det tror jeg faktisk også i starten. Fakta! Hvad så, Karl? Hvad skal vi nu? Ja, det ved jeg sgu ikke. Skal vi gå ned under? Jeg skal jo godt. Vi går ned under. Vi viser bare ikke lige, hvorfor det er. Vi må bare ikke vise den, medmindre de vil. Ja. Fuck, der er langt ned. Han gider alligevel ikke lave. Nej, den kongelige ko, han gider ikke være med. Jeg tror, han var kongelig nok til det. Jeg tror, han var royal, og herinde der er toilet. Ja. Et toilet. 2 toiletter. Det her, det er til mænd. 3 toiletter. Men en black. Det er til damer. Det der er til mænd. Nej, hvad er det her? Hvad er det her? Det er bare en dør. Står ikke noget. Det der, det er vi kommer til. Hvad skal vi? Skal vi gå ned? Det er godt. Yes. Vi har computere, og det... Vi er nede ved kirkepladsen, det vil altså sige, og det er en dårlig computer, by the way. Men hvad hedder det? Vi har et computerrum hernede på kirkepladsen. Vi bor nemlig... Der er der 4 computere. Det er den dårligste computer, du nogensinde kan finde. Og hænger. Men den her, det er den dårligste. Det her er de dårlige. Der Virker ikke. Hvad fanden er det for noget pis? Det der, det er de gode. Det der, det er de dårlige. Det er de OK gode. Den er lidt langsom. Ja, det kan godt være, den er lang, Hvad men den så? er bedre end den derovre. Og den er også god. Så har jeg også lige nogle Dungeons & Dragons. Vi har World of Warcraft. Duty Calls. Mr. Pandaria. Assassin's Creed 3. Assassin's Creed Black Flag. Yes, sir. Man får se det. Godt. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi I gad se med. Husk at smide sådan her. Ui! Hvis I ikke ved, hvad det er, så like. Okay. Skriv i kommentarer. Og så håber jeg, at vi ses næste gang. Det håber jeg i hvert fald. Så hej.